skal hjem og pushe mit klaver. Så lyder det godt. Mit talent er noget, der imponerer. Og Kåre, du har drukket juleøl i en mængde, der er ekstrem. Kåre? Nemlig er det ingen problem. Nu er jul i Angora, så skal vi sætte ned med hjem til mor. Eller mutter. Ja, skal vi da.